Hej, jeg hedder Jonathan. Mit navn er Hamza. Jeg hedder Jakob. Jeg hedder Nora. Jeg hedder Mahfoud Debesh. Jeg hedder Jonathan. Jeg hedder Elias. Jeg er omskåret, og jeg er glad for det. Jeg er omskåret, og det er jeg rigtig glad for. Jeg er glad for at være omskåret. Jeg er omskåret, og det er jeg glad for. Jeg er omskåret, og det er jeg glad for. Jeg er omskåret, og det er jeg faktisk rigtig glad for. Jeg er omskåret, det er jeg rigtig glad for. Jeg har meldt mig ud i debatten. Jeg sagde lykkeligt farvel til min forhud for 30 år siden, og der er en masse i Danmark, når der er gurketid. Vi har ikke så meget at snakke om, vi har det godt. Så vi snakker om omskærelse, men i virkeligheden så er det en meget naturlig ting i langt de fleste lande og i langt det meste af historien. Debatten har påvirket mig på ret mange forskellige måder. Jeg har deltaget i debatten på nogle forskellige platforme, og det har været sindssygt udmattende. Det er rigtig hårdt at skulle sidde hele tiden og forsvare sig mod folk, som jeg ikke altid føler har lyst til at høre mit synspunkt eller mine argumenter, men prøver bare at fortælle mig, hvordan de synes, at jeg er blevet lemlæstet, eller hvordan jeg har fået det her overgreb begået mod mig. Jamen, debatten har påvirket mig på den måde, at altså, til tider så er det sådan hovedrystende. Der sidder en masse mennesker, som altså, ikke rigtig har nogen aktie i, ikke er omskåret, og sidder og fortæller mig, at jeg er blevet lemlæstet, hvilket er sådan, altså det er nærmest komisk nogle gange, fordi det, undskyld, men hvad fanden ved de egentlig om det? Og virker det hele? Ifølge utallige piger, ja. Sorry. Alt virker, som det skal. Ja, det hele virker. Ja, jeg kan ikke klage. Ja, det gør det. Jeg har aldrig oplevet nogle problemer, så det vil jeg sige, at det gør. Jeg er ikke et offer. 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 Selvfølgelig er jeg ikke et offer. Jeg er ikke et offer. Jeg er ikke et offer.